Sangen den handler om, at det er dybt godnat. Men bare det hele som verdenssituationen, Trump og smyget regeringen uden valg og alt det der, det var totalt dybt godnat for tiden. Så det går sådan her. Det er dybt godnat, vi ved, hvor vi kommer fra. Det er dybt godnat, ikke søge lyset. Det er dybt godnat, ikke at reagere. Det er dybt godnat, ikke bedre kultivere. Ikke at reflektere. Og det er dybt godnat, ikke at navigere. Dybt godnat, ikke være frustreret. Dybt godnat, ikke at masturbere. Halleluja. Det er dybt godnat, vi lever efter løgnen. Det er dybt godnat, når borginddragelse bliver til en narsus. Det er dybt godnat, at lyset altid er til.
støj på. Nu siger jeg det ikke. Henrik, det bedste der er! Den er... Det er det der med, når man ligesom taber tråden, fordi der er nogen, der tager over på showet. Det er altid lidt spændende som kunstner. Det plejer de også at sige. Og han har bare heddet Niels Hausgaard, så jeg lige kunne samle den op, ikke? Men gik ikke. Men jeg kan sige skål, og jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt at se så mange mennesker, der kommer og støtter sådan et par originalband, som også er originaler. Alle sammen. Skål alle sammen, og glædelig jul. Især mig. Skål. Den næste sang, den skrev en dag, så jeg læste avisen. Der var en bro, der en eller anden fuld finde, der sejlede ind ned i fjorden. Og lige pludselig så tog kraftigt flere år, før vi har tog igen i Nordland. I stedet for lige at sætte låret ud til blandt, og så få det fikset, så røg det til Polen, og vi skulle svejse om, og jeg ved ikke, hvad jeg ikke for at sige noget om polerne. Men svejse, det kan de ikke. Det er snart polsk. Så den her sang, den har Intercity, og Intercity, det betyder jo faktisk mellem byerne. Og der har vi spillet rigtig meget i vores orkester. Det er faktisk en af de første gange, vi spiller i byen. Så den her sang, den hedder Intercity, og den går. Når lys går ned op i togsbroen, og turister på tur. Et Intercity har skabt glæde til nogen. Ja, til Herren og til fruen. Personer en fuld finde og de gøster kolde ståler, kolde skinner og ekstra stille i Nordjylland. Det kan I snart konnexion. Den bringer glæde til nogen. Den bringer også forvirring og frustration. Den tager sin tog på station.
tid. Tak skal I have. Den næste sang, vi skrev, det handler om et lille rødt kvarter, der ligger ude ved Østerendelig nu. Det hedder Øgade kvarter. Og Øgade, det er sådan en by, hvor folk de er stolte for at komme fra. Altså, jeg har en café derude i mange år, nu har jeg bryggerlav sammen med gutterne derude, og det første brygge klar her om 14 dage, så det glæder os meget til. Men når man er i Øgaden, så